Jeg vil gerne byde den velkommen til demonstrationen her, hvor jeg skal fortælle den lidt om anvendelsen af ymer, creme fraiche og yoghurt i den daglige husholdning. Her er jeg på cykel. Åh, hvor herligt. Tidlig morgen, ikke spor besværligt. Rundt i Danmark, aldrig morgensur. Ud på mælkemorgentur til mig. Her er jeg, en dreng i fint humør. I min kasse er et bjerg af smør. Mælk i floder. Findes der noget ret meget mere kægt end en københavnsk mælkedreng med Karolines rødhvide tern på cykelkassen? Og findes der noget ret meget mere dansk end netop Karoline med store øjne og en krop i de samme troskyldigt rødhvide tern? Et uforglemmeligt brand for Karolines køkken og dermed for danske mælkeprodukter. Et dansk kulturikon er hun blevet kaldt. Men hvis sandheden skal frem, så var hun halv indvandrer. Navnet blev hentet vestpå i USA, hvor hun hed Caroline Cow, og de rødhvide tern, ja, de kom sydfra. Rødhvide tern, som sådan i dag inkarnerer Karolinekoen, og faktisk også de rødhvide danske farver, de var jo meget, meget moderne i slutningen af 60'erne. Og det var Brigitte Bardot, der gjorde dem moderne, fordi at hun tog de her rødternede due, som alle franske bistroer havde i 60'erne, og kom en strutskørte under det, og så havde hun den her rødternede kjole med nylonskørter over, som i hvert fald i den skolegård, som jeg var i 6. og 7. klasse, der var de bare overalt. Det hele begyndte med en overproduktion af mejeriprodukter i midten af forrige århundrede. Årene efter 1945 havde været gode for dansk landbrug, som slap nådigere gennem 2. verdenskrig end de fleste andre landes. Det gav fede tider med eksport, især til englænderne, men efterhånden kunne de klare sig selv. Salget svigtede, og i 1957 stod Danmark med en stigende mængde usolgte mejeriprodukter. Smørpuklen var en realitet. Der skulle findes nye markeder. Det blev dels Tyskland, dels det danske hjemmemarked, og der skulle findes nye måder at sælge sig selv på. Så i 1958 blev Karoline skabt. Senere fik konen selskab af Karolinepigerne. Og i 1962 fik hun sit helt eget køkken, Karolines køkken. Det lå i kælderen til en bygning i Aarhus, og udefra så det ikke ud af meget. Men her blev der udviklet nye opskrifter på mad med mejeriprodukter, og opskrifterne kunne fås på løsblade i ismejerier og mælkeudsalg. Kylling med creme fraiche salat, flæskesteg med ymerkartoffelsalat, tomatsuppe, det danske smørbrøds mange muligheder og mange ostemuligheder. De nye retter og de landbrugsprodukter, der indgik i dem, blev vist frem ved stort opsatte mejeriure i mange danske byer. Et af de helt store arrangementer fandt sted i Falconer-centret i København. Her fik kvinderne i Karolines køkken for alvor travlt ved gryderne. Formanden. Karoline, mejeribrugets maskot, er kommet til byen, og hun medbringer et sundt og meget rigtigt budskab, som vil blive viderebefordret til forbrugerne her fra Falconer Centret. Tænk på livet nu om dagen, og piskes tempoet mod mere fart. Tiden kræver, vi skal jage, selv om vi slet ikke synes, det er rart. Ro i sindet, det er vigtigt. Det kan de trøstigt tage kernemælk på. Hvis de spiser mejeriet, så lig i livet, vi bedrer dem gå. Og så er man klar til at modtage publikum. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Op gennem 1960'erne steg omsætningen af smør, ost, mælk og piskefløde, ikke mindst i kraft af meget opfindsomme reklamekampagner. Smørstegt. Den smager dobbelt så godt.
Det er smørt, der gør det. Det er smørt, der gør det. Det er smørt, der gør det. Det er mælk. Det er dejligt. Mælk skal drikkes med rigtigt. Tit og kold. Hitte Henning. Præcision. Koncentration. Eminent sikkerhed. Det er mælk. Det er dejligt. Mælk skal drikkes med rigtigt. Tit og kold. Hyggelig at se jer. Flødeskum gør underværker. Når de har stegt i smør, kan de koge panden af med lidt piskefløde. På den måde får de en meget fin sauce, der indeholder al den velsmag, som smøret altid afsætter på panden. Smør smager dobbelt så godt. I 1972 kom kogebogen Det bedste for Karolines køkken, og 8 år senere, vi er i 1980, kom Karolines køkken, og den blev begyndelsen til et sandt kogebogseventyr. Mejerikontoret havde nemlig fået en næsten genial idé. Bogen var gratis, og den blev husstandsomdelt. Succesen var overvældende, og det gav basis for yderligere 7 gratis og omdelte kogebøger for Karoline, en hver tredje år. Da eventyret sluttede i 2001, kunne Tove Færk og Sanne Munken fra Karolines køkken notere, at det var blevet til flere end 18 millioner eksemplarer af kogebogen, og for hver ny udgave blev inspirationen fra det sydeuropæiske køkken, især det franske, mere og mere tydelig. Fransk køkken, det har jo altid sådan været overklasse, eller altid, men det har i hundreder af år tilbage været overklassens køkken. Og er der noget, Karolines kogebøger virkelig har gjort for danskerne, så er det at få demokratiseret den franske gastronomi, sådan at den også kunne praktiseres i Grindsted og Herlev og alle mulige andre steder i Danmark. Mad er jo en sjov størrelse, fordi den er jo selvfølgelig en komponent i vores liv, der taler til vores krop, men den taler også til vores bevidsthed og til vores psyke og til vores selvfornemmelse, kunne man måske kalde det. Maden er noget, vi bruger til at fortælle os selv, men også andre noget om, hvem vi er. Og måske ikke mindst noget om, hvem vi gerne vil være. Der skete meget med danskerne fra 1957 og frem. Flere og flere fik boglig uddannelse. Antallet af universitetsstuderende steg for eksempel på 15 år fra bare 10.000 til 40.000. Og den såkaldte intelligensreserve fik muligheder og penge. I køkkenet kom der køleskab, elkomfur med letbetjent ovn og elektriske køkkenmaskiner. Det lettede kvindens arbejde i køkkenet, og en afgørende nyskabelse, klargjorte, frosne, gulerødder og ærter, trak samme vej. Det var heldigt, for nu skulle kvinden ud på arbejdsmarkedet, så der var råd til parcelhus, bil og vovhund. En ny samfundsklasse var på vej, mellemlaget. Og dette nye mellemlag er i sig selv en historisk innovation, men er også vidne om, at de langt hen ad vejen kan blive toneangivende og have indflydelse i både kulturel og i økonomisk henseende. Handelsuddannet har lige fået ny stilling, mere ansvar og højere løn. Jeg skrev op til en lejlighed med min forlovede. Står snart øverst på listen. Selvfølgelig er meget af det helt, men jeg har også masser af energi. Torbens kone, mor til 2 friske fyre på 15 og 16, udarbejdende husmor,
Nok at gøre hjemme, men med tid til års til mig selv. Når mere end nogensinde, men jeg har også masser af energi. Karolines kogebøger repræsenterede netop den blanding af tradition og fornyelse, som passede til et mellemlag, der med kulturhistorikernes ord var for nysgerrig til at være reaktionært og for tryghedssøgende til at gå amok. Derfor blev Karoline en vigtig guide til det at være et veluddannet, velhavende og fornyende mellemlag. Mellemlagene er en gruppe mennesker, som behøver træning i at være mellemlag, fordi man ved ikke, hvad det er for noget. Men denne træningsvilje er i allerhøjeste grad til stede. Og det vil sige, at de traditionelle søndagsfrokoster med den nærmeste familie, eller de runde fødselsdage og kobber og sølv og guldbryllupper, nu bliver erstattet af en kom sammen fredag eller lørdag aften med vennerne, hvor man bekræfter hinanden i, at man er et velbjerget og måske ovenikøbet så småt velhavende befolkningssegment med nogenlunde de samme vaner og i hvert fald de samme intentioner om at sætte de andre klasser på plads. 32 år. Har spændende job. Stort ansvar. Jeg er glad for konen og Janne på 5 og Thomas på 3. Har også hus og en stor græsplæne. Mange venner. Det kræver energi. Det er mælk. Det er dejligt. Det er ny energi. Drik en halv liter mælk hver dag. Det giver ny energi. Og så kommer weekendsammenkomsterne med den traditionelle træretter, med en velkomstdrinks, som det hed dengang, som meget ofte var en dry martini, og hvis man skulle distinguere sig særligt, så puttede man en grøn oliven i, og så kunne man så overgå til en let forret, blandt andet ved at ty til Karoline, og så kunne man gøre den vild og eksotisk og raffineret, hvorefter man så kunne ty til enebærgryden, for ikke at det skulle blive for voldsomt, og så kunne man lave en ostelagkage som det nye element igen. Og så var fredags kom sammen i grunden rundet af noget gammelt og noget nyt, samtidig med at man drak rød og hvidvin til, og nu er det ikke længere kun en Chianti i bastskørt, eller den med tyren, eller den skrækkelige palanka. Nej, man begyndte også at få forstand på vin, og kunne så småt begynde at fortælle noget om, hvor vinen var født og opvokset, og hvilke druer den bestod af, og kunne så også på det område bekræfte hinanden i, at man var toneangivende og ikke mindst smagsangivende. I come to Denmark quite often because I was born here and I was brought up here. And frankly, I miss Danish food because the Danish food, in my opinion, of course, anybody who was brought up on it, is unmatched in the whole world, and particularly the Danish dairy products. Karoline har altid haft en vis sans for berømtheder og for pålidelige opskrifter. Susanne Sommer var en af de mange, der i sin tid lærte at lave stegt lammekølle med flødekartofler efter Karolines køkken. Kogebøgerne blev flittigt brugt, og de var hendes tidlige læremester i sikker madlavning. Der har på en eller anden måde også været sådan et kvalitetsstempel, ikke? Altså man havde den der fornemmelse af, at hvis det stod i den der Karolines kogebog, så et kunne man finde ud af det. Og det tror jeg i virkeligheden i mange år, altså før jeg sådan rigtig begyndte at lave mad på en sådan lidt mere, måske, altså sådan, jeg vil også gerne lære noget måde. Altså så var det sådan enormt enkelt, at man kunne, simpelthen man kunne se, hvad der skulle i, og man kunne se, hvad man skulle gøre ved det. Og man var ret sikker på, at det nok skulle blive godt. Det skulle også nok blive eksotisk. Vildløg, chili, peberfrugter, mandarin i sovsen og så videre. Nyt, spændende og lidt fint. Altså, der kom jo, altså på en eller anden måde åbnede verden sig, og det synes jeg forandrede, altså hvad skal man sige, vores forhold til mad, i hvert fald min familie. I hvert fald kan man sige, at der blev introduceret nogle ting,
som man ikke havde, altså som vi i hvert fald ikke havde kendt før. Altså det var jo et meget mere fersk køkken. Altså nu skal der for eksempel muskatnød i det her. Altså det tror jeg der var noget som, altså det kom der først ind i mine forældres hjem, da den her kogebog kom på gaden, hvor der stod at det skulle i, ikke? Det kan jeg også huske. Det synes jeg var enormt eksotisk, den der tørre nød. Og sådan lugten, når man begyndte at rive den. Altså, der er jo ikke lagt skjul på, hvad det handler om her. Det handler jo udover mad også om, at vi skal bruge nogle mejeriprodukter. Og hele det der sådan salgsaspekt i det, det tror jeg faktisk, jeg ville være blevet lidt irriteret over i dag. Men det tænker jeg slet ikke over dengang. Der tror jeg mere, at vi oplevede, at altså Karolines køkken, det var sådan en form for Guds køkken. Og så blev det en gang imellem, så blev der en bog beamet ned til ens postkasse. Og det var sådan en slags gave. Så det der kommercielle aspekt, og det kan godt være, at jeg har været forfærdelig naiv. Jeg var heller ikke så gammel dengang. Men det tænkte jeg altså ikke over. Og jeg tror også på en eller anden måde, at hvis der ikke ved siden af det kommercielle aspekt havde været en lyst til at dele nogle gode opskrifter ud i verden og på en eller anden måde forandre vores forhold til mad. Hvis der ikke også havde været den lyst samtidig med det der salgsaspekt, så tror jeg heller ikke, det havde virket. Så tror jeg bare, de var røget i skraldespanden. Havde det været i dag, ville man have kaldt Karoline-konceptet for oplevelsesøkonomi. For eksempel fik de unge mælkepopper. Bens Fabricius Bjerre. Præcision, koncentration, eminent sikkerhed. Det er mælk. Det er dejligt. Mælk skal drikkes med rigtigt, tit og kold. Karoline Kohn var ren fairytale lige fra begyndelsen. Og gennem årene optrådte hun i mange forskellige størrelser. Også Karoline-pigen repræsenterede en pæn portion fortryllelse, især da hun kom i knækkort kjole og fik tørklædet bundet i nakken på afrikansk maner. Hun vakte både hede drømme og udlængsel. Ja, når jeg tænker på Karoline-koen, så tænker jeg jo, ja, dels tænker jeg på den der papirko, som man kunne presse ud af karton, som jeg legede med, da jeg var barn. Og så, men jeg tænker faktisk mest på, da jeg så var lidt større, var ved at kom i puberteten eller en teenager, hvor jeg var utrolig fascineret af de her Karoline piger, som fik muligheden for at komme til især Grüne Woche i Berlin. Det står for mig som simpelthen det helt store. Og jeg husker det faktisk næsten som, at det var med Karoline-koen, at jeg overhovedet fandt ud af, at man kunne rejse ud af Danmark, om jeg så må sige. Altså, at der... at der var interesse for noget dansk ude i verden, og at man som ung dansk pige kunne komme ud i verden. Det var meget, meget stort, og jeg kan huske, det fyldte rigtig meget min dagdrøm i en lang fase, den der forestilling om at blive Karoline-pige med rødtærende forklæde. Herhjemme forførtes publikum med kulinariske og oplevelsesmæssige overflødighedshorn, og de kendte, kunstnerne og de kongelige kastede glans over køkkenet og dets produkter. Smørstegt, naturligvis. Tider skifter og holdninger ændres. Allerede i 1980'erne havde forskningen peget på animalsk fedt som årsag til hjertekarsygdomme, og Karolines køkken er gennem årene jævnligt blevet angrebet for at bruge for meget smør, fløde og ost. Som svar er Karolines opskrifter blevet mere magre, blandt andet ved at ændre balancen mellem ingredienserne, og selv piskefløden er blevet mere mager. Vi laver opskrifter med piskefløde, og vi laver også opskrifter med de magre mejeriprodukter, kvark for eksempel. Og det er jo fordi, at vi har en forpligtelse over for vores arbejdsgiver i, at vi skal lære forbrugerne at anvende mejeriprodukterne rigtigt. Så vi bruger både de magre og de fede. Men jeg kender godt historien om, at Karolines køkken vælter i fedtstof, smør og fløde, og det gør vi da også i nogle opskrifter,
Men i kraft af, at der er kommet flere og flere mager mejeriprodukter, så har vi jo også kunnet anvende dem og også lave mindre fede opskrifter. Tiderne skiftede, og det samme gjorde tempoet. Caroline fulgte med og producerede en serie med blandt andet færdige supper og saucer. Carolines nye tomatsuppe varmer på de fleste tider af døgnet. Carolines kalder det bedste frem i de fleste. Caroline-koen blev sendt på efterløn i begyndelsen af 1990'erne. Caroline-pigerne forsvandt også inden årtusindskiftet, men genopstod som Caroline-piloter. Ham her hedder Jonas. Carolines køkken nummer 8 blev i 2001 den sidste, der var gratis. Der kommer stadig nye kogebøger fra Caroline, men nu skal man betale for dem. I 2003 købte Arla Carolines køkken, og i en computertid er Caroline blevet rationelt og er gået elektronisk, blandt andet med 3.000 opskrifter og ugemadplan på både computer, iPad og smartphone. Men konkurrencen er hård. Kogebogsmarkedet er inden for de seneste år eksploderet med anderledes kogebøger, madmagasiner og ikke mindst hjemmesider og tv-programmer, alt sammen med lækre billeder og dagdrømme om sommer og evigt godt liv. Men Carolines kogebøger er aldeles ikke glemt. Da medieforsker Karen Klitgaard interviewede en række danskere om deres brug af madopskrifter, blev hun meget overrasket over, hvor tit Caroline blev nævnt. Især husker hun en kvinde i 30'erne, der fortalte, at hun både brugte internet og kogebøger. Og da hun så skulle til at fortælle, eller da hun fortalte om det her med, at hun havde fået kogebøgerne fra sin mor, og at hun ikke nændede at bruge dem i hverdagen, så blev hun sådan virkelig følelsesmæssigt berørt af det, og fik blanke øjne, da hun stod med de her kogebøger i hænderne.